Jeg mødte to små 5-årige piger, som i den grad var i nød. Og jeg har det sådan, når de voksne skændes på individuelt og internationalt plan, så er der nogen, der må træde til at tage sig af de her børn, fordi hverken I eller flygtningeforældrene er åbenbart i stand til at varetage de her børns tarv. Altså, det drejer sig om, kan jeg jo tydeligt høre, det er jo ikke, at du får medlidenhed med nogle mennesker. Det er jo, at du har et politisk program. Hvorfor kommer du med hele den her ideologi og de her forslag til politikere, hvis ikke det lige præcis er, fordi du har et politisk program? Hvilken ideologi tæller du? Jamen, du siger, at man skal tage imod folk, og at vi har brug for dem, osv. Det der er et politisk program, og det har du da... Altså, jeg mener, du er nødt til at følge landets love og regler. Må jeg lige få lov at sige noget? Du er ude at presse familien, ikke? Næste kærlighed, det var faktisk det, jeg udviste der. Prøv lige at høre her. Det er fint, at man tager sig af folk, som er i nød. Men det er ikke det samme som, at man fragter dem til Sverige. Jeg mødte du er menneskesmugler. Du jeg kunne mødte have givet børn, dem. Der var i nød. Du kunne have givet dem tæpper, du kunne have givet dem varme, du kunne have kørt dem hen på politistationen, så landet ikke blev udsat for den risiko, at du smugler folk ind, som kan være farlige for jeg landet eller farlige for Sverige. Du har ført dem videre på en illegal færd. Og det må man ikke. Jeg synes, du skal vente med at dømme mig ind til domstolen. Hvis du havde nøjes med at give dem vand og tæpper og køre dem hen på den nærmeste politistation, så vil jeg sige, at det er da helt okay, og det kan jeg godt forstå. Men, og så vil jeg så sige, jeg synes faktisk, det er klamt at høre dig flashe din næste kærlighed. Jeg synes, hvis man virkelig skal handle smukt, så er det ikke noget, man slår op på Facebook 5 minutter efter.